app, den viser 2 valgmuligheder. 1. Gå ind og genkende ansigter og ændre på ansigter. 2. Gå ind og kigge på situationer. Hvordan håndterer vi situationer? Hvis nu vi tager 2'eren, så har vi en masse situationer, der i forvejen ligger på appen. Hvis vi tager 4'eren, så har vi den her situation heroppe. Og der har vi 4 sensorer, der er markeret: den røde cykel, den blå pose slik, den grønne ballon og den gule bamse. Slikkepose. Og der er en sådan film, der viser her, hvad der sker. Dejlig dag, jeg har slik, hey, jeg leger med ballon, og der står en cykel til sig selv, og en mand, der ikke ser så glad ud. Så ser vi Janse, der kommer og leger. Hey, hvad skal jeg trykke på? Tror, jeg har brug for en cykel. Så cykler han lige pludselig. Men han er stadigvæk sur. Nå. Det giver så en sur smiley. Så ser Jan til det, og så siger Måske har han brug for lidt slik. Yes! Så blev han glad. Værsgo! 3 point. God historie. Eksempel med at give slik, der er ikke så god for til børnehaver. Okay, lad os prøve at tage den anden. Så har vi godt tilbage her. Så tager vi den her med at genkende ansigter. Kommer der en situation. En mand kommer ud og går. Han vælter over stenen og falder. Okay, hvad sker der? Der er de her 3 valgmuligheder at ændre på. Og Janse, han vælger... Han har brug for nye øjne, synes jeg. Gul. Den gule dukker. Okay, og så er der de her muligheder at ændre på øjnene. Janse, han Han vælger... skal have det øverste øjne. Gul igen. Gul igen, og han ændrer sine øjne. Det er måske ikke så godt. Han skulle måske have en anderledes mund, men det må så Janse trætte op på. Men det ser vi på en anden gang.